Hvad så nu? Nu vinder vi det hele. Gør I det? Var det svært i dag? Hvad? Var det svært? Nej, overhovedet ikke. Jeg synes ikke, vi mødte et godt hold. Hvorfor? Jeg synes bare ikke, de udfordrede. Altså, det var ikke rigtigt. De var lige med det første, de første 20 minutter måske. Og så faldt de helt ud i anden halvleg. I kører bare videre? Ja.